Hvad? Nej. Nej. La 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 la. Hvad sker der? La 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 la. La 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 la. Det er meget mere min musiksmag. Dejligt. Ja, jeg er tilbøjelig til at være enig. Nej. Den sag handler om selve nationssikkerheden. Jeg er ikke helt med. Jeg har en plan. Det går ikke. Skynd dig nu, dit tykke dyr. Det er forkert. Jeg finder mig ikke i det mere. Godt. Vi skal bruge en krukke honning, Honning? en tøjklemme, nogle vipse, en boremaskine, en flaske Nå, fiskejuice. sidder I der igen og drikker øl? Kjeld, skulle du ikke hellere se at få støvsuget i soveværelset? Jamen, Egon er jo lige kommet ud. Så plejer vi jo at sidde. Ja, det må I gøre en anden dag. Hvor herre bevares.